Good afternoon. Continue to the holding point, runway 11. Og så kommer disse træerne en hurtig forbi. Der er altid noget, der kan gå i stykker. Og det er jo ikke helt unge flyvemaskiner, det her. Det er jo meget, meget gamle. Selvom de ser helt nye ud. Så touchdown på disse træerne.